Hallo, ich zusammen. Und jetzt wieder. I dag så vi på noget mere freewheel, som vi nok kan se på baggrunden, når vi har selv til Hjalte, eller skulle man sige Hjalte TV mere? Ja! Ja, yes, han har fået, er du op på 50 subs eller sådan noget? Det er okay, tror jeg. Yes, og I ved nok godt alle sammen. På min kanal, der har jeg jo dagens kommentar. Men eftersom jeg begynder at pre-record nogle videoer, så jeg kan lægge nogle mere ud, hvis man kan sige på den måde, så har jeg simpelthen valgt at lave dagens kommentar om til dagens subscriber. Så dagens subscriber, der står på skærmen lige nu, som hedder PS4 Live Gaming. Tusind tak for at du subscribe, det betyder sgu meget for mig. Det skal du vide. Og hvis du vil have mulighed for at blive dansk subscriber i næste video, det eneste du skal gøre, det er bare lige at gå ned og trykke på den røde knap. Og mens jeg er der, så kan I da godt lige smide et like og lige trykke klokken, det vil jeg sætte super stor pris på. Og så kan det være, at min kanal bliver anbefalet til andre, så min kanal vokser noget mere i hvert fald. Så det kan være super fedt, hvis I lige gad at gå ned og gøre det. Men planerne for i dag, det kan Hjalte måske lige fortælle. Ja, i dag der skal vi jo sælge alt det brød, vi har fået skaffet. Yes, vi har cirka 2 stacks, ikke? Jo, i alt. Men skal vi ikke starte med at tage vores kælse egentlig? Det synes jeg egentlig. Jeg kan lige se, om jeg kan. Ja, jeg kunne i hvert fald tage mit kælse over i kælse. Og jeg kan så... Jeg er på 30.000 næsten. Det er det kælse, giver så gode penge. Iron, det tænker jeg, vi gemmer. Altså, jeg fik iron i mit kælse, ikke? Jeg tænker egentlig bare, vi gemmer, fordi så kan vi prøve... Jeg kun... Inden vi ringer op, så kan vi måske prøve lidt flækkenvagt. Men... Jeg tænker, at vi smutter hen i casino i hvert fald. Og så, ja. Jeg kunne heldigvis ikke tage et kæt på, sorry. Gør lidt to sider. Ja, så kom lige kop, fordi jeg lige skulle sætte noget strøm til min headset, da det er trolde headset. Og det er simpelthen lidt tør for strøm. Det er bare lidt ærgerligt. Men jeg er i casino nu. Og det hjalp det også. Men han kunne ikke tage sit kæt. Så jeg skal jeg ikke bare finde en timing, så jeg får åbnet de her flotter? Jo, så kører jeg lige til anden, han er færdig. Yes, så kommer en timing til. Yes, så er vi i hvert fald tilbage, og I så nok lige, jeg fik omlået på lørdag. Og man kan sige, at jeg var der på ingen måde heldig i det her åbnet. Det var da godt nok uheldigt, mand. Så uheldigt tror jeg aldrig, jeg havde før i foran til paletter. Det var da uheldigt, det var i hvert fald. Men du havde 15.000 eller sådan noget, ikke? Jo, ja, 15.000. Og jeg har 33.368. Og jeg tænker ikke, vi tager noget army gear på, da jeg startede over nogle vakter derude i hvert fald. Hvor meget brød har du? Lad mig lige hurtigt tage de her 2 stykker, der var der. Så jeg har 57 stykker. Okay. Jeg har... 59. Jeg har aske lagt noget i min kiste. Okay, jeg skal jeg komme til dig, eller kommer du ned til mig? Kom til dig. Jeg kunne nok lige lukke døren, der lige har sat på. Okay, så... Prøv at lægge alt dit brød her, Hjalte. Sådan der. Super, så... Et stykke giver 320, så... Skal vi sige, jeg får... Jeg snupper 40, du får en stack of 12. Ja. Og det skal sige, vi kommer ikke til at rank op i den her episode, vel? Nej, Okay, hvis vi dør nu, så er vi fucked. Eller det er vi egentlig ikke, men... Vi skal ikke dø. Jeg går for os, Hjalte, det er mig, der har mindst. Nej, okay. Så men, okay. Vi kommer ud med, hvad? Uh-huh. Næsten 2 stykker brød. Mega nice. Og vi tænkte, jeg skal sige sådan, at jeg vil kåre så meget tidligt. Da, ja. Yeah. Vi vil ikke dø med alt det, jeg prøvede i hvert fald. Det var mega ærgerligt, når vi har, Hjalte har bare brugt meget tid på at skaffe det. Det var ham, ja, præcis. Det er Hjalte, der står til at høste alle sammen. Så. Det er meget fedt. Og ja, kommer vi op på 50.000 i den video, det tror jeg faktisk. Eller hvad? Prøv at lade være med at stoppe mig selv, Hjalte.
Hvor mange penge har du hvor meget brød har du? Jeg har en halv stak, og jeg har 29.000. Ah, okay, så sælger du bare. Har du solgt alt det, eller? Ja, jeg har 46.000. Okay, så vi kommer ikke til at kunne ringe op i hvert fald. Men så kan vi lige finde noget andet at lave, men vi skal lige... Ja. Og den er 39.000, kom jeg op på. Okay, jeg kommer op på 46.1. Så, vi kommer lidt tættere på hinanden, kan man sige, ikke? Ja. Men skal vi måske prøve at se, om vi kan få en nakkenvagt, måske? Hvorfor ikke? Ja, vi kan lige til, at vi har noget angiv på, hvorfor, så vi ses lidt om lidt. Sådan, vagt, sådan, vagt. Jeg kommer. Ej, jeg døde. Jeg fik nogle gode kommers for. Det var lidt ærgerligt. Grunden til, at vi prøver at få de her vagtkeds, det er fordi, ja, hvorfor ikke? Og hvorfor Hjalte han ikke lige kom, det ved jeg ikke rigtigt. Lidt dårligt sig dig, Hjalte. Så du køber mig. Ej, jeg kommer. Ja, så er vi tilbage, og ja, jeg tror bare, at vi slutter videoen her, så I når I ser videoen. Det er jo, vi ikke kunne flænge vagt, men ja, så når jeg det i hvert fald. Men vi vil i hvert fald sige mange gange tak for, at I så med den her video. Husk at like, subscribe gerne til kanalen. Og så tryk lige på klokken af jer dernede, og så gå lige og subscribe til Hjalte. Og så lige her til sidst, så vil jeg lige vise, at Hjalte var stolt hernede, så er mine vi også ude igennem det her hul. Uden nogle penge. Døde hånden. Ja, så. Ja. Jeg tænker bare at slutte videoen, så vi ses i næste video. Hej hej.